Et atom er den mindst kendte kemiske bestanddel af et grundstof. Ordet atom stammer fra det græske ord atomos, der betyder udelig. Grækerne forestillede sig atomet som den absolut mindste enhed, som materien kan opdeles i. Atomer består af en kerne og en række elektronskaller med negativt ladede elektroner. Kernen er uhyre lille, er kun cirka 100.000 del af atomet, men rummer næsten al massen. Kernen består af to slags partikler, positivt ladede protoner og neutrale neutroner. Og sammensætningen af disse bestemmer, hvilket grundstof og hvilken isotop atomet er. Og så vil jeg forklare lidt om vores atom. Og vi har en proton, som er positiv ladet, og så har vi en neutron, som er neutral. Og vi har en elektron, som er negativ herude i skalen i den ydre. Og det viser så, at det er hydrogen. Og så går vi herover. Og der har vi 6 protoner indeni, og vi har 6 neutroner. Og derudfra så ved vi så, at der kan være 2 i den første skal, og 8 i den anden skal, men her der har vi kun 6, og vi har alarmsæt 2, så der kan være de sidste 4. 1, 2, 3, 4. Og derudfra, så kan vi så se, når vi har 2 i den første skal og 4 i den yderste skal, så er det carbon. Vi har med.